Hej, vi har om hjemmesiden Ateistisk Selskab, som er en hjemmeside for hovedsageligt ateister og alle dem, som ikke længere vil være en del af folkekirken. På hjemmesiden kan man få svar på alle mulige spørgsmål, og som bliver besvaret af ateister. Og det er også vigtigt at kigge på hjemmesidens formål, som giver et billede af, hvad hjemmesiden vil ud med. Og ja, der står, at det er en hjemmeside for ikke-troende, hvilket passer meget godt. Men der er også nogle af formålene, som vi ikke selv kan se, bliver afspejlet i det, de viser på hjemmesiden. For eksempel vil det mindske fordomme mod ateister, men deres artikler er selv fuld af fordomme imod de kristne eller de troende, så det er lidt imod sine egne mål, selvom de ikke udbreder fordomme mod ateister, men og så skriver de også, at de vil arbejde for udbredelsen af et naturalistisk verdensbillede, der bygger på kritisk tænkning og den videnskabelige metode. Og det synes vi heller ikke rigtig fremstår særligt tydeligt i på den her hjemmeside. Vi synes mere, at det er nogle barnlige udtalelser, som ikke rigtig har noget med kritisk tænkning og videnskabelig metode at gøre. Ja, og de formulerer ikke deres argumenter. Altså deres argumenter er ikke særlig velformuleret, og det har ikke noget godt baggrund som. Og ja, vi synes, at det er en udefra synsvinkel, fordi at ateister jo ikke er troende, selvom at deres engagement i forhold til at kritisere religionen på en måde virker som om, at det er en religion for sig selv, men vi synes, det er en udefra synsvinkel, da de i hvert fald kritiserer kristendommen ret meget. Og de fortæller for eksempel de fokuserer rigtig meget på, at folkekirken tager meget af vores penge, som vi betaler i skat, og det synes de ikke er fair, og de har også lavet en omregning, hvor man kan beregne, hvor meget man betaler til kirken i løbet af sit liv, eller nogle år, og der kan de, og så fortæller de, hvad man ellers skulle bruge det til, og det er en slags argument, som taler til vores fornuft, men alligevel synes vi, det er lidt mærkeligt. Altså. Det er meget provokerende, og den eneste måde, hvor de måske vil kunne få overtalt mennesker til at blive ateister, det er fordi de irriterer dem. Ja, og få dem overbevise dem om, at det, at de er med i folkekirken, er noget dumt. Ja. Og at det spilder deres tid. Og målgruppen, har vi sagt, er i hvert fald ikke ældre, som oftest kan fremstå så meget sådan traditionsmennesker, men mere sådan unge, eller familier, der måske ikke, som ikke rigtig har noget forhold til folkekirken, som ikke er interesseret i at forblive i folkekirken. Som mener, at de bliver røvrendt. Hej. Tak for det.